sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der vil jeg gerne lave en favoritvideo til jeres beauty-favoritter. Jeg synes selv, at det er lang tid siden, jeg har lavet sådan en. Sidst jeg lavede en, det var sådan i 2013. Så det er lang tid siden, synes jeg. Men ja, det vil jeg så gerne lave for jer. Jeg er lige kommet hjem fra Lalandia, jeg er rigtig, rigtig træt. Men det skal ikke ud over jer. For jeg synes selv, at det er rigtig lang tid, jeg har lavet en video. Og jeg beklager lyset og back the background og alt det der bagved mig, men altså, det er bedre end ingenting, tror jeg, det håber jeg. Ja, vi skal bare starte med sådan hudpleje og sådan noget. Det første produkt, jeg har været sådan rigtig, rigtig glad for, det er den her Clinique Moisturizer Surge Intense, som, hvorfor er den så klistret? Jeg har sådan 2-3 flasker af dem her, så jeg har masser af dem her. Den dufter faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg ved ikke lige helt, hvad prisen ligger på. Det kan I søge på Matas. Men jeg linker den i beskrivelsesboksen, hvis I gerne vil have den. Eller hvis I gerne kunne tænke at finde prisen og sådan noget. Det næste, jeg sådan har brugt meget og bliver ved med at købe, det er min Garnier Pure Active 3-1. Den der Wash, Scrub and Mask. Og det er til Oily Skin. Jeg fik den her gratis af Garnier. Der man kunne sådan bestille på nettet som gratis, så jeg kan lide. Rigtig, rigtig god mod urenheder, og den er bare rigtig, rigtig god at lægge her på i ansigtet. Også bare til sådan en normal wash, så er den også rigtig, rigtig god. Den koster sådan omkring 80 kroner, men den er altid på tilbud i Matas til 60 kroner. Jeg kan også lige linke den i beskrivelsesboksen, hvis det er. Den næste ting, som jeg også har brugt meget, det er min MAC Charge Water. Jeg ved ikke, om jeg viser den før. Måske et haul. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Der, det tror jeg faktisk ikke. I kender den nok alle sammen, det er den der, hvor der er sådan små glimmerpartikler i. Jeg ved ikke helt, som får dig til at se sådan lidt fresh. I don't know. Det koster 72 kroner i MAC. Jeg kan også linke den deres hjemmeside i beskrivelsesboksen, hvis det er. Jeg linker alt i beskrivelsesboksen. Det tror jeg, jeg gør. Ja, det gør jeg. Jeg linker alle i beskrivelsesboksen, så I kan finde tingene. Nå, lad os gå videre til makeup, fordi det kan vi bedst lige at høre. En af mine favorit ting, som jeg sådan elsker rigtig, rigtig meget, det... Hvorfor er mine hænder så fedtet? Den her, det er altid en redning, synes jeg. Sådan den her. Sådan den lyd. Sjov at høre på. Jeg elsker virkelig det her. Rimmel Show Off. Dem her, jeg gør. Jeg har også den her, som hedder Apocalypse. Jeg ved ikke helt, hvad forskellen er. Der er ikke forskel på dem. Det er bare navnet. Show Off Apocalypse. Det her er den første, jeg har købt. Men altså, jeg skal seriøst købe flere af dem her, fordi de er bare så skide gode. Jeg har den på sådan hver eneste dag. Jeg elsker virkelig, den er på. Og den holder sådan virkelig godt. Og den er bare så cremet, og den... er så meget, ikke så meget glossy, men den har så det der shine i sig. Den er i farven 200. Ja. Og den er bare virkelig, virkelig god. Hvis I gerne vil have et review på den, på de her Rimmel Show Off Apocalypse, så må I gerne like den her video, fordi det overvejer jeg faktisk at lave sådan, hvor lang tid den egentlig kan holde og sådan noget. Jeg købte den her i normalt 20 kroner, men du kan købe den i Matas til sådan 60-70 kroner. 70 kroner koster den faktisk. Så ja, det er sådan min yndlingsværdighedsprodukt her for tiden. Den er virkelig, virkelig god. Den næste, jeg sådan har brugt også her meget for tiden, det er min Benefit The Professional Primer. Og det er, ja, I kender nok alle sammen. Det er den her mega populære primer. Jeg har bare brugt den sådan rundt om min T-zone. Altså, min T-zone og så min næse. Den er også en del af T-zonet jo. Og så hænen. I forstår mig. Ja, I forstår mig ret. Men den koster sådan omkring 150, og den holder skide godt på dit makeup. Jeg synes også i starten, der var den virkelig dårlig til at holde på min makeup og sådan noget. Men jeg skal bare lære at kende makeupen, før jeg sådan judger den. Også det, jeg har brugt rigtig meget. Hvorfor kommer der sådan? Sorry, jeg skal lige... Det skal I tage jer af, bare lige sådan. Nå,
Skal vi snakke om det sidste produkt? Ja, det skal vi da. Det er den her Elf Eyebrow Kit øjenskygge powder noget. Altså, den har jeg godt, den har jeg brugt sindssygt meget som øjenskygge. Og den har jeg også på i dag. Og den er bare sådan, så naturlig, og den er bare nem at påføre. Ikke påføre, ikke? Hvor er min børste henne? Den ligger her. Den her lille børste her fra Susanne Grene er faktisk rigtig, rigtig god. Den koster 5 kroner. Og den er bare så rigtig, rigtig god til at påføre. Og så det er bare, altså, det er bare meget nemt. Og så, de synes, det er, ja, det er bare mega nemt. Og du kan købe den her, det her eyebrow kit, og så er vi færdige med det der gel. Fordi jeg bruger altid gelen op, det er det mere end det her. Og så har jeg altså powderen tilbage, og så bruger jeg den som øjenskygge. Og det synes jeg bare er genialt. Så ja, jeg tror faktisk bare, det var den her video. Jeg håber rigtig, at I kunne lide den her video. Husk at like og kommentere i kommentarboksen. Og abonnere på min kanal. Vi ses på gensyn. Hej.